Hej. Hør, hvad laver du? Jeg kører lige to skoene. Jeg tror sgu, der er noget galt med kardangakslen på den gamle 55-84. Der skal laves NT4 efter 7, må den her. Nøgne 0, modtager kontrol skifter. Modtaget. Det er det til 4, der skal laves. Det har jeg lige fået konfirmeret nu. Præcis. Hvad du sagde, måske? Fantastisk. Nu jeg har dig, hvis ellers alt er i skønneste orden. Jo, det er det. Jeg har lige været på patrulje. Ja. Så har jeg jo en invitation til dig her. Fordi nå, det er jo i disse dage 25 år siden. Scanning. Modtaget slut. Og der er fest den 10. juni næste år. Hvad siger du til det? Jeg er klar. Vi ses. Ses vi? Ja, det gør vi. Fantastisk. Det kan du fandme banden på. God tur hjem. God tur.